Hip Hop History, take it. Vi er samlet her i pumpehuset. Det er det Ian, der filmer. Det er det Nage, der laver lyd. Det er det Bottle Boys. Klap jeres hænder, alle sammen klap jeres hænder. Fordi det her, det er hiphop-historien. Og vi ved ikke, hvor lortet det ender. Om du er grøn, eller blå, eller rød, eller lille. Om du har ingen penge, eller chiller i en villa. Så skulle du blive beruset sammen med os i pumpehuset. Fordi så er der nemlig noget Aarhus Love på Atlas. 9. maj. Og så er der pumpehuset Love. 8. maj. Så kommer Flash din Thug Life tatovering. Fordi det er et hårdt nok liv. Du har brug for noget underholdning. Du har brug for noget entertainment. Du har brug for noget motherfucking god rapmusik, homie. Det er så det, vi laver til DNA Release Party. Hvis du forstår sådan en lille lagen. Fordi der er ikke noget, der er forandret. Stadigvæk P.E.R. Alright? Hele vejen for 65-10 gram til pumpehuset og til Atlas. Yeah. Woo. Så snup en shoes. Der bliver ikke noget Kato remix, men der bliver god stil hele vejen. Yeah. Okay? Yeah. Ligegyldigt om du har togskinner, kæmpe fortænder, whatever. Du er sygt velkommen. Through the fire. Jeg har sagt, hvad jeg skal sige. Jeg kan afsløre, at Bottle Boys, de kommer. Some surprise. Hey. DNA.